Hej og velkommen til dagens episode. Hej. I dag der kommer vi til at snakke om, hvad fanden sker der egentlig lige i Herning? Ja. Og i dag der er vi egentlig så heldige, at vi har 2 gæster med. Vi har Thomas Rask. Ja, og som vi har snakket rigtig meget om de sidste par episoder. Ja. Og så har vi Ida Nielsen med. Ja, vil I ikke lige præsentere jer selv og lige fortælle, hvem I er? Jo, jeg skal nok starte. Jamen, jeg hedder Ida, og jeg er 22. Jeg bor i Ikast, men jeg bor egentlig mere tid i Herning, for at være helt ærlig. Og så kører jeg sabbatår og laver alle mulige projekter. Jeg laver musik, og jeg laver noget festival, der hedder Mosaikfestival, som jeg faktisk også laver med Jasmina. Og så arbejder jeg 3 jobs og sparer penge op. Og ja, det er helt store sabbatår, der kører. Ja. Hvad med dig, Thomas? Jeg hedder Thomas. Jeg er 23 år gammel. Jeg er færdiguddannet inden for branding og marketing, og har endt et job i hus nummer 7 som ung-til-ung kulturhusmedarbejder, kontra projektleder for justerarbejder og alt muligt andet, der lyder super fancy. Ja. I bund og grund så arbejder jeg med unge, blandt andet Buster og Jasmina. Og så er jeg lige flyttet jeg er lige flyttet tilbage til byen Herning. Jeg havde lige et år i Silkeborg, men ellers er jeg født og opvokset i Herning og stolt herningenser. Og mand bag omtalen, at Herning er Danmarks New York. Ja, det er vigtigt at lige få med. Det er et punkt, vi skal ind på i dag. Ja, det bliver godt. Der går rigtig meget det her i Herning, det her med, at vi unge vi ikke har så meget at lave, at vi ligesom... Det er løgn. Ja, at vi ligesom, at der ikke er noget, kommunen ligesom tilbyder os, og derfor søger vi hen mod for eksempel Aarhus eller andre steder, Holstebro og sådan noget, fordi at der er mere kultur for unge, påstår de. Det lyder større, federe. Ja. Altså, hvad tænker I egentlig om det? Er der meget kulturliv her i Herning, eller er det bare noget, vi unge vi lidt skider på? Altså, hvis du spørger mig, så tror jeg, den der holdning er lidt mere en indstilling, end det sådan er realiteten. Sådan det, jeg har oplevet, jeg hører også rigtig mange på min alder, der siger, at der sker ikke noget som helst i Herning, vi skal bare væk. Og sådan, men jeg tror, at når man først er inde i den der kulturverden, når man først ligesom åbner den dør og finder ud af, hvad der er, så er der faktisk vildt meget. Ja. Og så begynder man at kende nogle mennesker, og så finder man egentlig ud af, at der sker ting hele tiden. Man skal bare lige åbne øjnene for det. Ja. Ja, jamen det er jo så rigtigt det, som Ida siger, at det er netop en indstilling. Og jeg tror ikke, det er en indstilling, som er unik for Hernings unge. Altså fordi jeg ved, folk der er unge i Holstebro føler heller ikke, der sker en skid der, selvom der sker sygt meget. Folk i Aarhus, selv i Aarhus føler de ikke, der sker en skid, men der sker også meget. Altså det er jo netop en indstilling omkring, hvis man vil det, så er det der. Og man kan selv skabe det, eller man kan finde nogen, der allerede har skabt det, fordi vi alle sammen har den her problemstilling med, at vi mangler noget. Og så længe vi alle sammen er det, så er der 100% også nogle af personerne, der siger, jamen så laver vi det, vi mangler. Og det er jo det i Herning, vi ligesom er rigtig gode til. Og specielt i Herning, der er der jo både justerbar, der er frekvens, der er sektion, der er kontrast, der er herligt high, der er formaten, der er hus nummer 7, der er spliff, der er rytmisk musik Herning, der er Herning Nyteater, der er... Altså, jeg kan nævne mange flere, ikke? Det var, fordi jeg lige havde en liste over dem, jeg havde taget. Så jeg kan ikke komme på flere. Men der er mange flere, og der er jo sygt mange muligheder. Om du er til det ene, eller om du er til det andet. Og det er jo fuldstændig lige meget, hvad du er til at indholdet. Hvis du vil opleve noget kultur, og opleve nogle fællesskaber, så er de der. Du skal bare lige selv tage valget om at gå ud af din dør, ud foran døren, og så sige, hvad sker der? Og så er der masser, der gerne vil lytte på dig. Altså, Buster og jeg, vi snakker også meget om det her med, det er måske også det der med, at vi unge, vi vil måske gerne have, at kulturen også opsøger os på noget. Eller sådan, det er nemmere for os lige at komme til. Fordi at nogle gange så er det svært for os at vide, okay, hvor skal man egentlig lige starte henne? Ja. At der burde være noget mere konkret, som vi kan gå til, i stedet for at vi skal til at undersøge, eller vi skal kende nogle mennesker. Altså for eksempel, jeg var jo mega heldig, at jeg mødte dig, Thomas. Også mig. Jeg var også heldig. Jeg var også heldig, at jeg mødte dig til... hvad var det nu? Ungerådet Herning, der var prøveperiode for det. Og så spurgte Thomas, om jeg ikke ville være med i justerarbejde, og så er jeg jo ligesom langsomt kommet ind i meget mere. Og det er jeg jo mega glad for. Men måske er der også flere unge, som har behov for den ting, det der med, at man kan blive spurgt, vil du ikke det her, og sådan noget.
Og det er så rigtigt set. Altså, da jeg var 16, der fik jeg en idé til at lave et modsvar til Herning Rocker. Fordi jeg synes ikke, at Herning Rocker havde så meget Herning over sig i form af musikken, der blev spillet. Og vi, på daværende tidspunkt gik vi først på gymnasiet. Og der var sygt mange gymnasiebands, der havde sindssygt meget potentiale, men de havde ikke noget sted at spille. Så jeg kom med en idé om at lave en backslagsfestival, hvor at vi skulle have 6 gymnasiebands op på scenen, og det var dem, det skulle handle om. Jeg kendte heller ikke nogen. Jeg vidste ikke, hvordan fanden jeg skulle få den idé ud til verden. Men så min daværende svigerfar, hans bedste ven, stod for Kontrast. Og så kom jeg i kontakt med dem, og så kom jeg ind under Kontrast og lærte det. Og så fik jeg kontakterne, og det hele blev åbnet op. Men igen, der var ligesom den der problemstilling med, hvem fanden skal man lige tage kontakt? Fordi hvis der ikke er en, der henvender sig til dig, så er det jo også klart, at det ikke er så nemt. Og der er vi jo så heldige med, nu ved jeg godt, jeg springer lidt i det, men der er vi jo så heldige med, at Herning Kommune ved netop, at det er en problemstilling. Og de netop nu er i gang med at relancere det, der hedder kulturkortet, hvor du kan gå ind på en hjemmeside, så kan du finde alle muligheder i forhold til venues, i forhold til, hvem kan man spørge om hjælp, hvor kan man søge penge til at lave ting, og hvilke fællesskab er der været en del af. Altså det er kæmpe kort omkring alt det, som os, der har arbejdet i det i mange år, allerede ved. Altså det er et genialt værktøj, de er i gang med at få på benene. Fedt. Ja. Men det er også det der, som du siger, Herning Rocker, det er jo ikke Herning Rocker. Det er jo bare en festival. Det er jo en festival, der foregår i Herning, som ikke sætter fokus på de unge, der har behov for at spille på en scene. Ja. Nu, jeg sidder og tænker lidt i forhold til... altså, jeg har ikke det store kendskab til, hvordan organisationen er, eller hvordan personerne er, eller hvad værdierne er i Herning Rocker. Men jeg går også ud fra, at det er blot en festival, der foregår i Herning, derfor er det Herning Rocker. Lige så vel som at Roskilde Festival ikke har vildt mange kunstnere fra Roskilde. Og det er også fair, det skal der også være plads til. Men jeg kan huske, da jeg gik i 1.G og var de der 16-17 år, og tænkte, hvorfor fanden er der ikke flere af de her gymnasiebands, der er vildt talentfulde, der er op at spille på den scene, fordi altså, vi har hørt den røde tråd mega mange gange. Det er et Shubidua coverband, og de er også super dygtige og sådan noget. Men er det ikke på tide, at gymnasiebandsene og de unge i Herning får muligheden for at vise, hvad de kan, og dermed endda også bliver motiveret til at blive i byen? Det er i hvert fald min tankegang. Der er jo helt vildt mange, når man kigger på programmet. Der er de samme hvert år. Og jeg har det også bare sådan lidt, ja, dem har vi hørt nu. Altså sådan, der må gerne ske noget nyt en gang imellem. Ja. Altså, jeg tror også, lige så vidt det der med, at unge har svært ved at kontakte og finde, hvad skal man gå til i kulturen. Så tror jeg måske også, at der er nogle mennesker, der sidder i kulturlivet, som faktisk har svært ved at vide, okay, hvor skal vi trække på de unge henne? Hvor skal vi starte? Det er måske også et dilemma, man kan kigge på. Det er jo sygt svært, fordi at alle, i hvert fald i Herning, og jeg tror generelt i alle byer, de kæmper om den samme gruppe unge. Ja. Vi er, og det er jo ikke, fordi der er en konkurrence, men indirekte er der jo en konkurrence om, vi vil gerne have de unge over til os, de vil gerne have de unge over til dem, de unge vil gerne være der, og vi skal hele tiden. Og så er der jo også den konkurrence i det, som ingen af os rigtig kan gøre noget ved. Det er tiden. Vi er konkurrence omkring tiden. Hvad vil de bruge deres tid på? Fordi unge kan sagtens finde på at tage til en koncert, eller tage til justerbart, eller et foredrag, eller hvad end. Men det største del af tiden bruger de på deres telefon. Vi er i konkurrence med en telefon. Og den er svær at ændre i det her tid. Jeg skrev min eksamen omkring netop det, hvor vi så skulle lave sådan en SWOT-model for at analysere, hvor vi er stærke, hvor vi er svage, og det ene og det andet. Vores største trussel og vores største konkurrent er telefonen. Ja. Vi kan bare ikke konkurrere med det. Det var faktisk en virkelig god pointe. Ja, tak. Ja. Men det er en helt anden snak. Altså, det var bare lige indskud. Jamen, det er rigtigt. Altså, måske er det også sådan noget af det, der gør, at det er svært at få unge måske sådan, til at opdage den nye kultur, der er. Fordi at man måske sådan, i nyere tid er lidt mere vant til den der hurtige underholdning. Og sådan, det er så nemt at blive underholdt, og nemt at finde ting sådan på telefonen, eller hvad det nu skulle være, i forhold til, at man ved kulturen ligesom selv skal opsøge det, og aktivt skal finde det. Altså, der er flere steps til at få den der underholdning, eller hvad man siger. Ja. Og så er det jo nemmere bare
bruge sin telefon, eller hvad det nu skulle være. Mm. Men det er jo så rigtigt. Altså, jeg tror, at vi mennesker er bygget til den nemme vej. Eller vi er jo egentlig bygget til at kæmpe for tingene, men nu rent samfundsmæssigt, så er vi kommet til et punkt, hvor det skal være så nemt som muligt. Altså bare se på måltidskasser. Det koncept har jo totalt, fordi folk ikke har tid til at lave mad, fordi de presser deres arbejde. Folk har ikke tid til at finde underholdning, de sidder på TikTok. Folk har ikke tid til at være sammen med deres børn, de hører en barnepige ind. Altså der er hele tiden et eller andet større samfundsmæssigt pres, og det er jeg slet ikke klog på, så mine ord, det er heller ikke fakta her. Det er bare min egen sådan forundring omkring det. Altså, jeg tror, samfundsmæssigt, så er mennesker bare kommet til et punkt, hvor det er rart, at det hele er lidt nemmere. Ja. Ja. Men man kan også sige, altså for eksempel, det er vi jo også i gang med Mosaik, at skabe et helt nyt sådan identitet på de sociale medier, fordi vi vil gerne fremtræde noget mere, og vi vil gerne have noget personlighed ind over os. Så lige pludselig så er det ikke kun den fysiske tilstedeværelsespersonlighed, du skal have. Du skal også genskabe den personlighed på de sociale medier, for at vise, det her det er sådan, vi er på en måde. Og det er svært. Det er jo sygt svært, fordi det kan man jo ikke genskabe en til en. Altså jeg tror, det ved jeg ikke, hvad jeg tror. Det er jo ret spændende det der med, er man nogensinde 100% autentisk, når det kommer til at vise sig frem? Det tror jeg ikke, fordi at alle mennesker vil gerne vise den bedste side af sig selv. Og det betyder også, når du så laver en story, eller du tager billeder og lægger op på Instagram, så er det ikke det første billede, du lægger op, og du tager ikke kun et billede. Ja. Du tager 30 billeder, og 30 videoer, 30 forsøg, i håbet om at vise det bedste af dig frem, så på den måde kan man ikke fremstå 100% autentisk. Ja. Altså, de der Headspace har lavet sådan en reklame, der er ret fed, hvor de har taget en iPhone og så cuttet halvdelen af ansigtet af, hvor man ser på den ene side, at man ser glad, og man ser perfekt ud, og hele den her perfekthedskultur fremstår, men så på den anden side, uden for telefonen, der er der den der tårer, og man faktisk er ked af det, og det virker sygt godt. Nu er jeg jo interesseret i branding og marketing, så den reklame er bare super fed. men jeg synes, budskabet i det hænger bare super godt sammen med det, vi snakker om lige nu. Ja. Og så lige i forhold til det der med sådan, det der sker i Herning, at man som ung, så kan man godt føle, at Herning ikke har så meget. Men der lige her for tiden, så er der også lidt i talesættet, som du har startet, Thomas. Det her med, at Herning er det nye New York, men der er jo også nogen, der siger, at Herning er det nye Randers. Og hvordan vil man kunne sige, at Herning er det nye Randers? Fordi at vi er jo ikke Randers. Er vi så bare en nyere version? Ja. Altså, jeg ved ikke, om det er mig, der startede det. Men jo, jeg sagde det, og så kom Fantastiske Forældre og lavede en meme omkring det. Og så kom Weekendavisen, og de har spyttet så mange penge i annoncering i Herning-området, så de har bare tårnhøje serier på den. Men det egentlig handler om, det er, jeg sagde, Herning er Danmarks New York. Fordi at i Herning er alle muligheder åbne. Og det er det også New York. Altså du ved, man tager til New York for at få sine drømme opfyldt. Det er ligesom budskabet af New York. Her kan du få drømmene opfyldt. Det kan du også i Herning. Og det er det eneste punkt, hvor jeg nogensinde vil sammenligne Herning og New York. det er bare det. Det synes du. Og jeg nævner jo det på ikke engang en sætning, der består af 7 ord i den der avisartikel omkring mig. Og det er ligesom det, der bliver taget fra det. det er det, der er fokus på. Ja. Og jeg tror så, der hvor vi minder om Randers. Vi minder ikke om Randers overhovedet. Men grunden til, at folk sammenligner os med Randers, det er, fordi Randers var i rigtig mange år mobbeoffret inden for memes. Ja. Og i Randers, der var der den her bestemte type, der var portrætteret med Nike Shox og en PGO Max, eller hvad fanden det hedder, og Dunjak og Mokai. Altså, det var ligesom Randers-typen. Og nu har vi fået den der Herning-type, som er hende her moren, der har det der røde hår, og handler i Bilka og spiser takeaway for Bones. Og hele den karakter, der bor i et parcelhus ude i lille villa-kvarter i Gellerup, hvor alle hækkene er samme højde, og alle bilerne er en hvid Tesla. Ja. Altså, det er jo det, der bliver præsenteret. Så på den måde er vi det nye Randers i, med det os, der bliver lavet sjov med nu. Og jeg tror, grunden til, at vi bliver lavet sjov med det, det er fordi, at i Herning, der tør vi at sige store ting, som at Herning er den nye New York. Vi tør at satse højt, vi tør at tale højt, og vi står frem. Og det er det, der virker. Altså, det er jo også det, Herning er bygget på i dag. Altså, for eksempel, hvis man tager hele Birkeområdet,
med Karl Henning. Og der tager man de 2 Damgaard-brødre. De har gjort det. 2 personer har de lavet Etæpper og Ankli, og lavet kæmpe firmaer, og gjort hele Herning til en tekstilby lige pludselig. Ja. Og så kommer Lars Krarup ind, han siger, at vi skal have boksen. Så laver vi boksen og har de største koncerter i Danmark der, i en årrække. Altså, og det er jo det, vi kan i Herning. Det kan man sikkert også godt andre steder, men det er mentaliteten omkring det, der gør, at det lykkes. Og jeg tror, at i Danmark, der, selvom vi siger, at vi ikke har nogen jantelov, så har vi det. Altså, man skal sgu ikke råbe for højt. Ja. Og du skal fandme ikke tro, du er noget. Og det er jo netop det, vi gør i Herning. Der tror vi er noget. Fordi vi går ud fra det. Ja. Og det er jo der, det kommer fra. Ja. Det er man jo også nødt til nogle gange, tænker jeg. Altså sådan, helt klart. Ligesom, der er ikke rigtig så mange andre måder altid at få det ud på. Nej. Altså udover bare at råbe højt, og så må folk jo ligesom gribe det, eller lade det falde, hvis man kan sige det sådan. Altså, ja, fuldstændig. Det er jo en måde at vokse på. Ja, 100%. Og så er der jo helt klart nogen, der altid vil have ondt i røven, og hvor vi bedre til noget end dem. Altså, jeg snakkede med en her forleden, som snakkede om, at hvis vi mangler noget i Herning, så graver vi det bare. Altså, alle vores søer, de er jo udgravet. Det er jo kunstige søer, men vi kan da prale med, at vi har 3 søer. Ja. Det er da bedre end ingenting. Sådan er det, når vi er på en hede. Så bliver vi sgu nødt til at skabe det, vi gerne vil have. Vil vi have natur, vi skaber den. Vil vi have store oplevelser, vi skaber det. Vil vi have omtale i medierne, vi skaber det. Altså, det er sgu det. Og så i øvrigt, så er der sygt mange kendte danskere fra Herning-området. Det har ikke så meget med det at gøre, men bare for at sige, altså i Herning, der kan vi fandme. Vi må kunne et eller andet. Jamen, det kan vi. Det kan vi. Men nu har vi også vi kiggede på de der små clips fra TV MidtVest, Buster og jeg. Ja. Og som I også sådan lige har været forbi. Ja. Er det ikke sjovt, at TV MidtVest kan gå ind og lave sådan nogle clips med ældre mennesker, i stedet for at snakke med den nye generation? Jo. Er det ikke lidt sjovt, at det ligesom skal være, det her, det er det Herning er, i stedet for at vise, at der faktisk er en ungdom her? Jeg synes allerede, der har man udvalgt ligesom den målgruppe, der vil snakke. Måske ikke værst, men måske ikke have ligesom de idéer om Herning, som vi andre har. De har valgt at sådan, snakke med dem, føler jeg lidt, i de her clips. Ja. Ida, du snakker lige om det her, imens jeg tænker over det. Okay? Jeg skal sgu lige tænke lidt. Jo, altså, jamen jeg tænker da også, du har ret i det. Altså, det er jo måske et udvalg af mennesker, der lige har den holdning, og sådan, måske en type, de er gået efter, det ved jeg ikke. Men jeg tænker da, hvis de havde spurgt nogen inden fra huset nummer 7, eller efter et event på Formaten, eller hvad det skulle være, så tror jeg, der havde været nogle helt andre svar. Ja, 100%. Altså, jeg tror bare måske lige, man har kigget de forkerte steder. Ja. Og det er selvfølgelig klart, hvis man udefra ikke lige ved, hvor man går hen. Altså, så er det jo også svært. Men der er masser af kultur i Herning, og masser at kigge efter. Kan man så ikke også vente, når man siger, at man skal vide, hvor man skal gå hen som journalist for at finde ud af det, man skal bruge af viden, i stedet for at, hvis man kan sige, nedlade en by på en måde, hvor der er meget kultur, og så vælge den ældste generation, som ikke ligesom er inde i det. Ja. Ligesom opmærksom på, vi ved jo heller ikke, hvor meget klippet ud, fordi jeg tænker, som nyhedsmagasin, eller nyhedskanal i hvert fald, der er man jo interesseret i at fortælle en historie, og man vil jo gerne have den så dynamisk som muligt, og så alsidig som muligt. Men man er også interesseret i at sælge selling point. Og altså, de spørger jo netop de her ældre mennesker, de møder i gågaden en hverdagsdag kl. 11 eller sådan noget. Der er ikke nogen unge mennesker i gågaden. Der er ikke nogen erhvervsdrivende i gågaden. Der er de gamle ældre, som har tid til at bruge gågaden og køre sit liv der, og lige kan nå at lave nogle ærender, inden deres bedste eller børnebørn kommer, og det er super hyggeligt. Men det er dem, der bliver spurgt, og det er dem, deres holdning, der træder frem. Det synes jeg til dels er okay, at de spørger dem udelukkende, hvis de så gjorde opmærksom på det. Altså lige så vel, hvis nu at Ekstrabladet eller TV2, eller hvem fanden det skulle være, skriver en artikel omkring et eller andet, hvor de slutter af i bunden og skriver, at de har sendt spørgsmål til og spurgt om en henvendelse fra vedkommende, den her artikel handler om, men ikke har valgt at svare. Så er det okay. Problemet er bare, at det har de ikke gjort. Men hvis nu, at de samtidig med, at de har været ude i gågaden og spørger dem, at de så tog ned på gymnasiet, og ned på HF, og ned på HTX, og ned på HHX, og alle de andre uddannelser, vi har i byen, og så spørger dem,
så vil det være noget helt andet billede. Uden tvivl. Jeg tror også, de glemmer at opsøge det. Igen, det der med, at unge skal opsøge det. Jeg tror også, at andre mennesker glemmer, at de skal også opsøge det, i stedet for bare at gå derhen, hvor de tænker, det her det er nemmest for os. Helt klart. Helt klart. Der er i hvert fald noget mere research, der skulle gøres. Og jeg kan nemlig huske på en af de ting, du også bad om at se på Facebook der. Der var der også en kommentar, der skrev, jamen i Herning er der jo heller ikke noget punk- eller metalkultur, som der er i Aarhus. Og 2 sekunder efter, der var der 5 kommentarer, der handlede omkring, har du nogensinde hørt om Kontrast? Ja. Altså subkultur, der har fået de største punknavne i verden til at komme til et lille Herning. Altså vi har haft Marky Ramone, en af grundlæggerne af punkmusikken, spille på en scene, hvor der er plads til 150 mennesker. Han kan fandme til at lave sit research, inden han sviner os til. Kæft, det har jeg ikke respekt for. Jeg tænker også bare sådan, for eksempel, nu har vi jo en musikfestival. Og musik, det er jo også noget, hvor vi giver muligheden for unge, ligesom til at få en scene at spille på, ligesom, altså, og der bliver, altså, folk, de laver ikke deres research, føler jeg ikke. De kigger ikke på, hvad er der egentlig tilgængeligt i Herning. Og derfor så er der også mange ting, der bliver set skævt på Herning. Og der tror jeg også, at Herning på en måde får et dårligt ry, hvis man kan sige det sådan. Jo, Herning har også sin gode ry, men er det ikke de dårlige ry, som i realiteten bliver lagt mere vægt på, fordi at nu er vi jo Randers, og vi tør at sige de her store ord, at vi har de samme muligheder nærmest som New York giver. Er det så derfor, vi får et dårligt ry, fordi at folk i realiteten på en måde bliver bange for os, fordi vi har unge, der vil skabe noget stort? Det er et godt spørgsmål. Altså, helt klart, folk ligger væk på det dårlige, fordi vores hjerner er lavet til at tænke negativt. Det er det samme med vores egen usikkerhed. Den fylder mere end vores sikkerhed. Altså, vi er generelt fokuserer altid på det negative. Altså, også nyheder. Vi hører jo aldrig nogensinde om, at der er blevet plantet 300.000 træer i et eller andet sted, og det er godt for klimaet, men vi hører omkring, at nu er der elbiler, der brænder sammen. Ja. Altså, vi hører kun de negative ting, fordi det er det, der driver noget i os, og det er det, der sælger. Altså, og det er jo pissesynd. Hvad var de spørgsmål igen, Jasmina, udover det med dårlig ryg? Det var... jeg går også af en tangent. Altså, jeg er ikke så god til det. Jeg har mange holdninger om Herning. Altså, jeg tror, det er meget det der med, at folk ser jo skævt på det, fordi at det er ligesom de her store ord i Herning, vi tør at sige frem, altså, at der bliver kigget skævt på det. Er det så derfor, vi får de her dårlige ry? Er det fordi, vi tør at snakke med store ord? Og er det fordi, vi har de her unge, som tør at tage et skridt videre, i stedet for at gå et skridt tilbage og lade være med at prøve at lave noget, der har fokus på unge, fra unge til unge, hvis man kan sige det på den måde, ligesom Ida og jeg. Altså, jeg ved ikke, hvad tænker du, Ida? Fordi sådan, vi laver det jo rigtig meget, og det gør du selvfølgelig også. Men nu tænker jeg bare sådan, i forhold til musikfestival, altså det grundlæggende bag det, og de rammer, vi har. Ja, altså, jeg ved ikke, det er svært at sige, hvad det er, at der gør, at Herning får et dårligt ry, selvom vi jo har gode ting i Herning også. Jeg ved ikke, om det også faktisk er lidt i den snak, som du har ved at sige, Thomas, det der med, at vi er negativt lavet og sådan alt det der. Der er også rage bait på internettet og sådan noget der. Altså, det giver da en bedre overskrift, at de har været ude på gågaden, og så alle siger, at Herning er dårligt og kedeligt, end at de siger, at Herning er bare super godt. Altså, det giver en bedre historie. Så jeg tror måske også et eller andet sted, at der er måske nogen udefra, der kigger mere på den der negative eller sjove historie, i stedet for at skulle opsøge sådan de gode sider. Fordi de måske tænker mere på historien, i stedet for sådan det, der sådan måske reelt set også er, altså i stedet for at lede efter de små perler og gemte perler og sådan noget. Ja, for jeg synes, ligesom det du sagde før, det eneste man ligesom ser, hvis du nogensinde sidder på et socialt medie, og du så ser noget med Herning, du vil jo aldrig se noget negativt. Nej, noget positivt om Herning. Jeg har jo aldrig nogensinde gået forbi et eller andet og tænkt, det var da positivt om Herning. Det har altid været sådan noget, et eller andet underligt, eller alt muligt, det er Herning-agtigt. Hvor man bare sådan lidt, men det er bare ikke sådan, jeg er Herning. Men det er jo det, altså alle medier er jo lavet til at tjene penge. Ja. Undtagen DR. De får vores penge i forvejen. Og der lyder det jo bare bedre, at Herning er en lorteby, end Herning er en fin by. Ja.
Altså, det lyder bedre, og folk tænker, nå, hvorfor er det det? Lad os gå ind og læse. Ej, det er jeg enig i. Altså, der er bare noget, der kommer frem i os, når det er negativt. Vi bliver mere intrigued af det, vi går ind og ser det, og jo mere vi ser det, jo flere penge tjener de, og jo bedre historie er det for dem. Så en god historie er ikke længere positiv, altså er ikke noget, bare fordi det er positivt, så er det en god historie. En god historie, det er det, der sælger. Mm. Ja. Men kan man så ikke også sige det der med, da du lavede den der, du blev interviewet til det der artikel med New York, hvor du sagde det der, det der med, at journalister er gode til at vende og dreje noget, der bliver sagt, og så bliver ting eskaleret på en måde, hvor man tænker, okay, hvad sker der egentlig? Sådan, kan man ikke godt blive overrasket over, at noget, man siger, der er godt om Herning, lige pludselig kan blive et dårligt ry om Herning? Jo. Altså lige præcis med den artikel, det var sådan en 10 nysgerrige, hvor jeg blev spurgt ind til 10 spørgsmål personligt omkring mig. Alt fra, hvad min livret var, til hvem jeg er, til hvad 3 gode ord om Herning. Altså sådan meget forskellige, meget personlige artikel egentlig. Og jeg tænkte, og så siger jeg jo så det der med Herning, at det er Danmarks New York. Og det bliver, eller... Er det Danmarks New York? Jo, hvad det? Jo. Ja. Og det bliver jo overskriften. Og det er jo fordi, at der ved Folkebladet jo godt, det er der noget godt læsestof i. Det er fandme spændende. Det kan gøre, at der er nogen, der gider at høre på det. Det er sygt. Det er noget andet. Det har lidt kant. Så de vælger den ene sætning som overskrift. De kunne vælge mange andre sætninger. Mm-hmm. Og det har jeg ikke noget imod. Altså det er så fair. De skal også lave deres arbejde, og det gav det helt klart godt. Der hvor det så begyndte at være sådan lidt underligt, det er jo da fantastiske forældre kom ind over det. Mm. Fordi hun lavede sådan en helt memeskatalog omkring Herning. Lavede sådan omkring Herning. Og hvor man så var det et meme af artiklens overskrift bare. Så det var ikke personen mod mig heldigvis. Men artiklens overskrift er så sådan en... ham der figuren, der står med en sommerfugl og så Is this New York. Ja. Og det var jo i sig selv ret sjovt meme. Men jeg tror ligesom, at der tager hun fat i overskriften, fordi det hun læser, og det der er spændende der, det er den der jantelov, der kommer ind og tør at sige noget storartet. Men det er også det, alle andre ser, når de ser artiklen. Det er overskriften. Ja. Jeg skrev til Fantastisk Forældre, og spurgte, hun havde læst artiklen. Det havde hun ikke. Hun er ikke abonnent til Herning Folkeblad. Ja. Så sendte jeg hende screenshots af hele artiklen. Jeg spurgte, om hun ikke ville låne mit abonnement, så hun kunne læse, hvad fanden det var, jeg snakkede om. Jeg har også inviteret hende på en kop kaffe her i Herning for at vise, hvad der er kultur. Det har hun ikke sagt ja til endnu. Nå. Ja. Det kan være, det kommer. Du er velkommen, hvis du lytter. Jeg vil meget gerne have en snak med dig. Tror I, der er noget, der ligesom gør, at de unge måske ikke synes, det er så fedt at flytte til Herning? Eller... Det er heller ikke sikkert, at de ikke synes, det er fedt, men er der noget, I sådan tænker, der vil stoppe folk for at flytte til Herning? Helt klart. Men Ida, du bor i Ikast. Ja. Men ja, du så er jeg er faktisk kommet til Herning. Ja, fortæl lidt om det, synes jeg. Er ret spændende. Altså, der er jo mange, der siger, at Ikast sådan set er værre end Herning. Min oldtidskundskabslærer, han sammenlignede Ikast og Herning, at Ikast var barbarerne, og Herning var grækerne. Så vi kan godt se, hvor vi er der. Men måske er det et eller andet sted også lidt det samme, fordi jeg oplevede måske heller ikke så meget kultur og der, hvor jeg var, men måske var jeg også bare et sted i livet, jeg gerne ville starte på noget nyt. Altså, jeg ville godt bare møde nogle helt nye mennesker og sådan et helt nyt sted hen. Altså, efter jeg har været på efterskole, så tror jeg bare, at jeg synes, det var vildt fedt at blive kastet ud i noget helt nyt og møde nogle helt nye mennesker og sådan nogle ting. Så egentlig ikke, fordi jeg som sådan har noget imod Ikast. Jeg synes bare, det er fedt at prøve at springe ud i noget nyt, og så synes jeg bare, at Herning virkede fedt. Primært på grund af gymnasiet, hvor jeg har gået på musiklinjen. Den havde jeg hørt godt om, og så var det egentlig mest derfor, jeg hoppede derover i hvert fald. Ja. Da jeg gik på VIA her i Herning, der var vi cirka 30 i en klasse. Vi var 4, der boede i Herning. Ja. Og resten boede i Aarhus sammen. Eller de boede ikke sammen, men du ved, alle sammen de boede i Aarhus. Ja, og der var det virkelig tydeligt, at det der med, at vi kan godt tage og studere i Herning, vi kan godt komme på besøg i Herning.
lige mens vi tager de her 2 år på VIA. Men mere er det ikke. Ja. Og det handlede egentlig ikke omkring, at de ikke gad Herning, så vidt jeg forstod, men de kendte ikke til mulighederne. Og altså nu kommer man også fra Aarhus, og hvis man bor i Aarhus, så er det også en stor by, hvor der sker sygt mange ting, og det er en flot by, der er meget mere at byde på end Herning, uden tvivl. Det kan vi ikke komme udenom. Ja. Men det jeg så hører nu, at der faktisk er flere fra VIA, som gerne tager ind til Herning by, for at deltage i det, der er. Altså, vi har jo de der store arrangementer med VIA elever. Ja, netop. Altså, der er jo sygt mange forskellige ting, der sker for netop VIA-eleverne. Ja. Student Cup blandt andet. Og kommunen har rigtig godt fokus på at få dem inddraget også. Men der sker rigtig meget for dem. Altså, vi har rigtig mange inde på huset, der kommer og syr og bruger vores kreative værksteder til deres skoleprojekter, fordi det kan de. Det tror jeg sgu ikke, de kunne få lov til i Aarhus. Altså, jeg var på en brætspilscafé i Aarhus. Der skulle jeg betale 35 kroner for at spille brætspil. Ja. Og så skulle jeg købe øl for 50 kroner, eller sådan noget. Hvis du kommer ind på hus nummer 7, så kan du tage brætspil gratis, så kan du få 15% studierabat. Samtidig med, at du kan gå op og fucking sy dit eget tøj. Gratis. Ja. Altså, der er jo en helt andre muligheder her. Men så jeg tror ikke, det handler så meget omkring, at de vælger Herning fra, fordi der ikke er nok. De vælger Herning fra, fordi de ikke ved, at der er meget. Hvad der er. Ja, altså det er der, den ligger. Og så handler det omkring kendskaben. Og det er jo sygt svært, hvordan får man det udbredt. Fordi selvom de prøver på det udbredt med blandt andet Student Cup, så oplever de også bare, at de kommer ikke til det. Så det er den der indstilling igen. Vil man det sted, man er? Eller er det bare et sted, man lige kort er på besøg? Det er lidt ligesom, hvis du kører igennem Tyskland, kører sydpå på ferie, og du skal ind, holder du så bare ind på tankstationen for at købe noget drik og tanke op? Eller går du lige en tur i byen? Ja. Der er ikke mange, der går en tur i byen. Fordi de hurtigt skal videre. Nu når vi er lidt inde på den, er der så nogle bestemte ting, som I tænker, det skal man bare opleve i Herning? Nu finder jeg listen fra. Ida, så kan du lige starte, mens det kan jeg i hvert fald. Så kan Thomas supplere bagefter med hans liste. Han er rigtig forberedt, så han har så. Ja, det er både klipset sammen og alt muligt. Det har jeg selv gjort. Nå, men der er masser af ting, man skal opleve i Herning. Blandt andet huset nummer 7. Vi sidder faktisk i studiet nummer 7, som er helt nyt, som ligger lige der ved huset nummer 7 og scene 7, hvor der sker en hel masse kultur. Og på huset bare, der kan man lave keramik, og man kan sy, og man kan lave glas, og man kan lave alt muligt. Og der er en vildt hyggelig café dernede, man kan bare komme og hygge og spille brætspil, hvad man lige vil. Kæmpe anbefaling. Og så justerbart, som også hører til under huset nummer 7. Kæmpe anbefaling også. Og så, som Maja Jasmina også har været inde på, Mosaikfestival, som vi er i gang med at lave og forberede, som bliver afholdt i september her i år, den 19. og 20. Kom. Det er i hvert fald mega fedt, og der er der en hel masse af Hernings kultur og omegns kultur, som bliver vist frem, og det bliver mega fedt. Kæmpe anbefaling. Ja. Altså man kan jo også bare sige, at sådan bare generelt i huset, så er der mange muligheder. Der er mange ting, man kan lave, og Thomas, du arbejder jo blandt andet med det. Du er jo en af de heldige mennesker, der får lov til at få løn. Meget heldig. Vil du ikke uddybe lidt mere med sådan kultur og sådan bare generelt, hvad man skal vide? Hvad man skal vide i Herning? Jamen først og fremmest, hvis man er til kunst, og hvis man er til kunst og lokal historie, så skal man tage ud i Birk, hvor Hart ligger til, Carl Henning Pedersen Museet ligger til, og hele VIA-området ligger til. Og VIA er jo bygget på Angli, som er den her skjortefabrik, der lavede skjorter, og ret sikker på, at de også lavede til det danske militær, og en gang for mange år, det kan jeg ikke vide med sikkerhed, men det tror jeg. Det skulle lige have researchet på først, Thomas. Ja, det har jeg ikke researchet ordentligt på. Men det har en fed historie, og det er ude på VIA, hvor vi er ude i Birk, og det er bare sygt fede rammer. Mm-hmm. Og der er sådan en lille skov, en lille grøn plads, hvor der er forskellige kunstskulpturer rundt omkring. Og så over på den anden side, der ligger Etæp, og der er bisser nok, så der er god natur. Så går du lige 500 meter, så kommer du til Gellerup Enge, hvor der er sygt god natur, og der er heste og sådan lidt af verden. Så det er lidt, hvad der er derude af ved Birk. Super fedt område. Så kommer du ind mod byen.
Og så, hvis det var en meme-side, det her, så havde jeg sagt Herning-centret, Bilka og til Ja, det er det første, du kommer ind til. Ja. Derudfra i hvert fald. Det kan også noget i sig selv. Altså, Herning-centret i sig selv er også en ret fed historie. Men det er lige meget. Det er ikke det handler om. Ja. Hvad fanden skulle jeg det sige? Jo, men der er har du ikke skrevet ned, Thomas? Nej, lige her har jeg ikke været forberedt. Men altså, der er sygt mange muligheder her, eller sygt mange ting i Herning, som man skal vide eksisterer. Altså, Herning Nyteater, de har lige nu en teaterforestilling kørende, der hedder Albert Was Here, som handler omkring hele Albert Dyrlunds liv, og hans vej fra, at han har lyst til at lave YouTube under navnet Novo Plego, sammen med hans gode ven Anton, tror han hedder. Ja, det tror jeg. Og til hvordan at han begyndte at lave mediestunts og det ene og det andet til den dag, hvor han faldt ud over klippekanten. Ja. Altså et teaterstykke, der handler omkring en YouTuber fra vores generation, kan du opleve i Herning. Det er ret fedt. Så er der hele MCH-koncernen, altså Messecenteret Herning, der er Boksen, der er MCH Arena, som både, altså det er jo der, hvor de store arrangementer er. Ja. Det er jo lidt mere, hvad kan man sige, lidt mere det kommercielle kulturliv. Hold kæft, jeg siger meget Nå. Ja, det gør jeg også. Man lægger mærke til det der hele tiden. Nej. Det går nok. Men så hvis vi sådan kigger hverdagskultur, så er der ved at nævne først og fremmest Tekstilmuseet. Ja. Super, super fedt sted. Og pissegod historie omkring hele tekstilindustrien, som Herning netop har været besat af. Eller ikke besat af, det har været en del af. Det er starten på det. Og så er der Formaten, hvis du til koncerter. Så er der Herning Nyteater, den har jeg lige nævnt før. Så er der jo hus nummer 7 selvfølgelig. Scene 7. Du kan lege det her studie, vi sidder i. Studie 7, så hvis du er musiker og brug for det, så kan det en mulighed. Der er... så bliver der slået op i bogen. Jamen, så er der blandt andet Kontrast, også som laver subkultur, hvis man er til det. Der er et gammelt landbrugsmuseum. Der er en landbrugsskole, der også er ret fed, faktisk, hvis man er til sådan noget. Der er... Jamen, Herning Biblioteket er jo en af de fedeste biblioteker i Danmark. Den er jo så fed. Det er ret nyt og ret stort. Ja, det er virkelig luksus. Det kan man virkelig også få en masse gode ting ud af at besøge det. Jamen, og så er der jo faktisk også bare sådan noget som Herning HFVUC. Ikke fordi man skal komme for at gå i skole, men det er der Herning Kunstfond Seminarium ligger. Der er sygt meget kunst der, så hvis du godt kan lide Husk Mit Navn, blandt andet, har en masse billeder derude, hvis du er til det. Herning Gymnasium i sig selv har også sygt meget kunst og sygt meget historie. Ja. Så der ligger sådan rigtig meget kultur og kunst over det hele. Sådan lidt adspredt. Og det er ikke fordi, man sådan nødvendigvis behøver sætte sig ind i det for at opleve det. Altså bare hvis du på torvet, der har vi en masse gamle bygninger, og så har vi en guldboks, som er BO. Ja, den er også ret fed at opleve, fordi det er lidt en mismatch, og det fortæller en ret godt Hernings historie, den er med, vi er ikke nogen gammel by, men vi er moderne, og vi nytænker os selv hele tiden. Ja. Så den er ret fed. Og så er der jo Bjarne Riis stenen i torvet, den er sat med nemme fed. Men altså, den kan man godt opleve på en 5 minutter. Så altså, det er ikke den store tur til Herning. Det er at kigge på længe. Ja. Men man kan også vente, når man siger, at Herning har mange af de her små specielle perler, som er udbredt mange steder. Man skal bare tage ud på en god gåtur i Herning. Alting ligger jo nærmest i gåafstand. Man kan jo gå fra det ene og så til det andet. Ja. Og så er der ikke langt til det næste. Og det er jo ikke engang det er noget, det er jo ikke fordi, det er sådan noget, man skal lede efter. Jeg tænker egentlig, som du siger, at gå en tur, tror jeg egentlig var nok til bare at se alle de ting, der er. Altså bare gågaden, det er jo, som I selv siger, på torvet og alle de der ting, man ser meget mere Herning med bare at gå, tænker jeg. Ja, altså det eneste problem, der er ved Herning Centrum, og det kan vi også godt sige, fordi nogle af dem, der har skabt Herning Centrum, er ikke i live i dag. Det er, at de har valgt at lave en lang gade, der hedder Bredgade. Den er ikke så bred, men den er lang. Og så vender den forkert i forhold til solen. Ja. Det er pisseirriterende. Der er aldrig rigtig sol på den gode gade. Der kan vi godt lige blive bedre til at lave nogle flere stikveje. Sådan lidt. Men det kan vi lære fra Silkeborg af. Yeah. Ja. Du vil bare lige vælte nogle hus. Ja. Det gør vi alligevel så tit. Nej, det er et andet afsnit, Thomas. Ja, undskyld. Nej, jamen, det må jeg godt sige.
Det kan godt være, at vi kolder det her ud. Nej. Nej. Vi er kun ærlige i den her podcast, Thomas. Ja. Ja. Det var et meget nervøst. Ja. Spørg om lidt spørgsmål. Jeg har altså lige en indskydelse, inden vi lige går videre. Så kan jeg lige hjælpe dig videre, Thomas. Men det er egentlig bare lige sådan en opfordring til, hvis man lytter med og tænker, okay, hvor skal jeg starte? Gåtur for eksempel, og så tage ind på huset nummer 7, vil jeg varmt anbefale, og så hvis du ikke kender til det, så gå op i baren og spørg, hey, vil du give mig en rundvisning? Så er der 100% nogen, der gerne vil give dig en rundvisning. Ja. Helt sikkert. Og så vil jeg også bare lige slå et slag for, hvis du går med en iværksætter i maven, så er Herning et genialt sted at gøre det. Der er så mange, både på kommunen og alle mulige steder, der støtter op om unge projekter især, og så hvis du går med en eller anden idé, altså kom ud med den, spørg nogle mennesker. Der er helt sikkert nogen, der godt vil hjælpe dig på vej. Og så er der rigtig mange steder, som godt vil støtte projekterne og hjælpe det på vej. Så go for it. Det er så pisse godt sagt. Tak. Jeg kan lige tilføje en lille historie der til. Dengang jeg var 19, tror jeg, der var der corona, eller det var lige inden corona, der fik jeg en idé til, at jeg godt vil fremvise Hernings kulturliv lidt mere. Og det krævede, at så kom mig og nogle venner på, at vi skulle lave det, der hedder omtale. Og det var egentlig, at vi skulle showcase kulturkoncepter og kulturpersoner, og ligesom lave nogle interview med dem, og samtidig med fremvise, hvad de kan på video. Og vi havde en idé. Vi har ikke nogen penge til at købe noget udstyr for. Vi ved intet om det. Jeg sender en sms til en i kommunen, som siger, det lyder spændende, lad os tage et møde. Vi tager et møde. 5 dage efter, så havde vi penge til alt udstyret, og vi havde allerede solgt de første 4-5 videoer til Herning Kommune. Og det er det, vi kan i Herning. Vi kan komme og sige, jeg har en idé, og så kan du være i gang med det lynhurtigt. Hvis du bare spørger. Og det er alle, du kan spørge. Og hvis ikke du ved, hvem den rigtige er at spørge, så gå ind på huset. Find kontoret. Så går du ind, og så lige meget, hvem du spørger ind på kontoret, så får du hjælp. Og hvis ikke vi kan hjælpe dig, så kender vi nogen, der kan hjælpe dig. Ja. Altså, du er svært. Jeg kender altid nogen, der kender nogen. Ja, og det er jo det. Kender nogen. Og det er jo også det, vi kan i Herning. Det er det her netværk her. Altså, større er vi jo heller ikke. Vi kender hinanden, og kan hjælpe hinanden. Og det er det handler om. Altså, at lave kultur handler jo egentlig ikke om andet, end at vi hjælper hinanden med at udrette noget fedt, så vi hver især har det fedt. Det er det handler om. Vi skal bare have det fedt. Det vil også sige, at så snart man nærmest har en fod inde i kulturen, så behøver du ikke at gøre så meget mere. Du skal bare snakke med én person. Altså, man kunne vitterligt skrive til os, og vi kunne sende jer videre til Thomas. Ja. Altså, man kunne finde Thomas gennem vores Instagram, og så skrive til Thomas der. Altså, så vil jeg kunne sende jer videre. Ja. Altså, og det er jo det giver bare mening. Og vi vil jo alle sammen rigtig gerne hjælpe. Lige meget, hvad du vil. Vi vil jo altid hjælpe jer med at sende jer videre til, hvem vi kender. Og det er meget også det, Herning vil. Det er også det, vi gør. Vi er meget venlige over for hinanden. Ja. Men vi er også nået til et punkt, hvor vi snart skal til at runde af. Nej! Ja. Så laver vi en part 2. Vi skal snakke videre. Du snakker alt for meget. Vi skal snakke videre. Vi laver en part 2. Det er bare part 1. Hvor lang tid er vi optaget? Jamen, i sådan snart 54 minutter, tror jeg. Jamen, så laver vi en part 2. Hvad fanden sker der i Herning part 2? Kan vi blive ved? Ja. Åbenbart. Men vi kan også bare snakke for sjov. Altså over på jeg kan godt lide at høre mig selv. Ja. Så er det der jantelov der. Det må man ikke sige. Nu bliver jeg et meme på autistiske forældre. Ja. Det skal du passe på. Det kunne være, at vi lige skulle DM den her del. Jeg kan godt lide at høre mig selv. Nej, jeg glæder mig til, at hun siger, at hun er interesseret i at få en kop kaffe i Herning. Ja. Hun er fra Herning. New Yorker-manden er lige pludselig også meget. Ja, hun er fra Herning. Det er derfor, sjovt. Altså alt, hvad hun laver, er jo sarkastisk, og det er ironisk. Og det er pisse sjovt meget af det, hun laver. Det er jo ikke fordi, at jeg synes, hun er pisse træls. Nej. Men altså, jeg tror bare ikke, hun kender så meget til det der. Hun har boet i København i mange år. At nu skal jeg heller ikke antage, hvad hun ved, hvad hun ikke ved, vel? Ja. Men hun er fra Herning, og jeg gad godt at vise hende Herning. Den nye side af Herning, hun ikke har set, fordi hun er fraflyttet. Den gad jeg godt vise hende frem over en kop kaffe.
og så lave noget sjovt med det. Altså, vi kunne godt lave en fedt collab. Men det er jo skide sjovt. Det har jeg aldrig fattet. Altså sådan, at hun lagde det op igen, og så hun selv fra Herning. Og hun er endda fra Gellerup. Det er sygt sjovt. Altså, det er ret fedt. Jeg tror, hun er ret sjov. Ja. Jeg håber. Men vi skal bare lige have afstigmatiseret hele den der Herning-frisyre, hun er i gang med at trende med. Ja. Nå, men lad os tage det aller sidste spørgsmål, som er der nogle kommende events, I tænker, man lige skal holde øje med, eller noget, I synes, man ligesom skal tage til, fordi det der, man bare kan opleve noget kultur her. Nu er det reklametid, guys. Yes. Så er det bare... Okay. Så det er med at snakke, talk. Den 5. april, der afvikles der Red Warszawa. Det er kontraster formaten event. Pisse fedt. De er fucking sjove, Red Warszawa, og det er god, hård, heavy. Der er højst synligt allerede udsolgt, fordi de plejer altid at sælge ud, fordi de er så fucking fede. Så den 26. april, der er der ungeskab på formaten. Det er pisse fedt også. Så er den... allerede inden det, vi har jo nogle ting nu her, der sker. I morgen. I morgen? Ja, det er ikke ude i morgen. Den 22. marts. I morgen, eller dagen i morgen, som for os, den 22. marts, der har Vagn Quar spillet i Herning. Og de er på vej op, de bliver kæmpestore. Det ved vi allerede nu. De spiller på formaten, pisse fedt, under frekvens. Og så den 28. marts, der er der This Section is Made for Dancing. 2 unge gutter, Simon og Tobias og Oscar, så 3 unge gutter, der synes vi manglede fandme nogle rave parties, og noget fed techno, og nogle fede, lidt mere EDM events. Ja. Så de lavede deres helt andet koncept, og omdanner hele sin 7 til det fedeste rum for elektronisk dansemusik. Det kommer. Og så kommer vi til Red Warszawa og ungeskab. Og så kommer vi til maj, der er der ægte undergrund, også en del af kontrast, som er det her, der kommer Branko, der kommer PDB, tror jeg, og der kommer nogle ret store hiphop-navne, der er ret fede. Sådan en lille 1-dages eller 2-dages festival i hiphoppens navn bliver afholdt på scene 7. Og den 25. maj, 24. maj, tror jeg det er, der afholder vi hus nummer 7, Gospel, gratis gospelfest, som er inspireret af Praise i Aarhus, og i samarbejde med Silkeborg Youth Gospel Choir, tror det hedder. Og det bliver pisse fedt. Vi åbner op til gratis gospel. Det er bare fællessang, og det er bare god stemning hele vejen. Generelt set, så skal man også tjekke Smallegade Sessions ud på formaten. Det er formatens intime koncertkoncept, der er pisse hyggeligt, og hvor det er sådan lidt mere nede på jorden, og det er lidt mere en fællesskabsfølelse, end hvad en traditionel koncert er. Der kommer til at være noget Poetry Slam hus nummer 7, sådan løbende. Til juni, der er kulturfestugen, og jeg kan se... Vi når ind i 26, før vi er færdige. Undskyld. Det var vigtigt at fortælle nu på det her medie her, at der er så fucking mange ting, der sker. Ja. I juni måned, der er kulturfestugen. Det bliver pisse fedt. Hele ugen er fyldt med kultur i alle små dele af Herning, også yderkantbyerne. Og der sker sindssygt mange fede ting. Og hvis du er tvivl om, hvad der ellers sker, så tjek herningerkultur.dk ud. Der er mulighed for at læse omkring det hele. Yes. Tak fordi I lytter med. Ej, du skal også have lov. Har du noget at tilføje, udover... Spiller light snart. Ikke lige kigger den, men det kan jeg komme til. Det kan vi da komme til. Ja. Og så vil jeg da gerne lige nævne, lige en sidste gang, Mosaik Festival, 19. og 20. september. Ja. Det bliver sygt fedt. Yes. Det var det, jeg lige havde at sige. Det glæder jeg. Også, undskyld. Det er fordi, jeg var inde og se Bob Dylan-filmen i biografen. Pissefed film, og der spiller han på Newport Festival, som den her folk festival. Kæmpestor i USA, og generelt i folkverden. Og i Herning, der har vi fandme også en folkfestival. Ude i Søby til juni. Den 15. juni. Ude der laver formaten, og hvad hedder foreningen bag, det kan jeg ikke huske... der er en forening bag, og så er det samarbejde med formaten, der laver en folk festival. Det bliver så fedt. Og der har vi blandt andet Laura Bugtrup, en af vores allesammens gode venner, der spiller. Så det bliver bare mega fedt. Det tænker jeg i hvert fald, jeg skal ud og se. 100%. Ja. No.
Nu har jeg ikke mere undskyld. Nej. Vi laver en part 2. Ja. Jo. Nej, Ja, Tom. det Det må kan vi vi. fredag, det kan vi godt. Det må vi lige se. Hvad? Det må vi lige snakke om på et andet tidspunkt. Ja. Men for nu, så vil Buster Hvis I alle sammen gerne vil have en part 2, så like den her. For nu, så vil Buster og jeg gerne sige tusind tak, fordi I ville være med i den her episode. Det har været sjovt at snakke med jer. Det var mega hyggeligt. Det har været en oplevelse. Ja, det må man sige. Som min dramalærer siger, what a journey. What a journey, yes. Så nu vil vi egentlig runde af og sige tak, fordi I lyttede med. Håber, at I vil fortsætte med at lytte med over vores episoder. Yes. Og husk at komme ind på hus nummer 7 og spørg efter Thomas. Jeg kan hjælpe dig lige med det, jeg kan. Og Det hvis kan ikke der er noget, jeg kan hjælpe dig med, så kender jeg nogen, der kan. Yes. Tak fordi I lyttede med. Ej, den del klopper kilder vi ud. Nu bliver jeg muted.